Se, det geniale ved min revy, vores revy er, at samtlige numre er baseret på oplægget, personskildringen og klimaksen. Klimaksen? Ja, det er en slags højdepunkt. Hvad forstår de ved højdepunktet? Altså et bjerglandskab, jeg vil ja. Det vil jeg nu ikke sige. Nej, det er sådan et abstrakt højdepunkt. Og hvad er abstrakt? Ja, det er abstrakt. Det er noget, som ikke er der. Så, det vil altså sige, at numrene i revyen består af oplægget personskildringen og et bjerglandskab, der ikke er der. Nej, jeg må hellere begynde på selve sketchen. Altså, der sidder fire mand på en tømmerflåde. Læg mærke til den dramatiske indledning. Det gælder nemlig altid om at få alle folk med det samme. Forstår de? Ja, alle folk nede i teateret, de skal op på flåden med det samme. Ja, der er jo ikke plads til alle de mennesker på en tømmerflåde, vel? Altså, vi var nået til personskildringen. Altså, der sidder tre mand på en flåde. Nej, de sagde, at der sad fire. Ja, men i mellemtiden, så er den ene faldet i vandet og blevet ædt op af en haj. Det kunne de godt have sagt tidligere. Absolut ikke. Det er jo overraskelsen. Overraskelsesmomentet er det vigtigste i en sketch. Altså, der sidder fire mand på en flåde. Nej, der sad tre. Den ene faldt i vandet og blev ædt af en haj. Sådan var det. Der sidder fire. Jeg er nemlig begyndt forfra på sketchen. Ja, men så må vi have hævet manden op igen, og han er sikkert blevet våd, og måske blæser der en meget kold vind. Tror de ikke, at han bliver forkølet? Ja, så giver vi ham noget tørtøj på. Fint. Nej, det kan ikke betale sig, for han skal jo i igen om lidt. Der sidder fire mand på en flåde. Hvordan fik de ham forresten op igen? Han var jo et af en haj. Det ved jeg ikke. De har vel hævet hajen med op, ikke? Hvad er det for en måde at tage det på? Jeg ved nok, hvad det drejer sig om. Jeg kommer fra et hjem med klaver. Jeg ved nok, der sidder fire hajer op på en flåde. Og så bliver den ene mand vanvittig og springer i haj... I vandet. Hvad hedder han? Vi kan jo sige, at han hedder... Rasmussen. Ham kender jeg. Det er min morbror. Der findes vel flere, som hedder Rasmussen? Han var enebarn. Det spiller ingen rolle, hvad han hedder. Spiller det ikke nogen rolle, hvad min morbror hedder? Nej, for han har ingenting med historien at gøre. Aha. Undskyld, er jeg småbander? Hvorfor fanden skal han så op på den flåde? Jeg har jo lige sagt, at han faldt i vandet. Så drukner han jo. Nej, han gør ikke, for det er jo det, der er det morsomme. Det er klimaksen. Det viser sig, at Rasmussen ikke kan synke. Hvorfor ikke? Fordi han har halsbetændelse. Så skulle han jo slet ikke have været med på den tur. Jamen, synes fabrikanten ikke, det er fantastisk morsomt? Nej, egentlig ikke. Det er ligesom, at sketsen ikke er færdig. Folk venter, at der vil komme en læge ind. Jeg er ikke rask. Hervet, for min skyld, lad der dog komme en læge ind til sidst. All right. Alright, så kommer der en læge ind i billedet. Han ordinerer søluft, og patienten bliver sendt ud på en tømmerflåde. Ja. Og så kan man spille hele sketchen en gang til. Det er sgu morsomt. Jeg kom med 50.000. Og tak skal I have. Tak skal I have. Må jeg have lov til at gå nu? Ja, ja. Jeg skal til lægen.